Ja, det har jeg næsten set om. Yorick's Manor. Så kan jeg lige sælge sådan noget. Og jeg skal huske at salvage de der fucking rares. Jeg får bare sælge det hele tiden. Too good to toss. Hvad? Nej, det var bare lige, jeg fik en achievement. Ja. Salvage et item og får en achievement. Ja, klart. Nej, må jeg lige fucking få den der ned? Nej, jeg har for mange af de der Death Breath der. Ja, dem mangler jeg faktisk en del af. Jeg har 267. 267? Ja, som jeg har samlet op på den her Demon Hunter, men jeg har også en pisse mange inde i min stash. Jeg ved ikke engang, hvor mange jeg har, det ved jeg ikke engang. Jeg tror, jeg er over de 600-700 nu. Jeg mangler dem bedre til at opgradere min blacksmith. Det tyder bare på, at jeg har dræbt alt for mange elite packs. Jeg har 4. Jeg mangler stadigvæk en, før jeg kan opgradere den. Nå ja, jeg skal lige her. Ja. Now where the hell is he? Pas. Højst sandsynligt ikke herinde. Yeah. But that's gonna be fun. Ow. Yeah, that hurt a bit. Så den her elite pack, holy shit. Ja, så den complete. Der kommer en mere. Holy shit. De der grotesk der, man. Det er ved at dø. Du er fuld liv. Ja, så nu kommer der så en, som jeg ikke rigtig gider at kæmpe med. Hvor er vi på vej hen af? Jeg synes ikke rigtig... Jamen altså, det er jo lige det. Heroppe. Ja, heroppe. Er der så en gul brik, eller hvad? Ja. Ja. Ja, og nu løber jeg herned. Det var meningen. Ja, det var en klam grotesk, der var oppe. Det må jeg simpelthen sige. Infected. Holy shit, den tog over halvdelen af min liv, den der. 23 Paragon. Og nu har jeg de så nu kan jeg opgradere. Så nu har jeg startet i 18 eller sådan noget. 17 tror jeg det var. Jeg blev 18 ved det første mob, så ja. Fucking treasure. That's my salvage. Lightning skills deal more damage. Increased crits. Damage chance. AoE chance. Så jeg godt kan lide ved det er, at jeg har sådan de der skuldre der gør, at jeg ikke skal reparere noget på magier, når jeg dør og sådan noget. Jeg skal bare dø lige så mange gange, som jeg har lyst til. Okay, har du lyst til at dø? Nå, men selve så, når jeg ikke skal til repair hele tiden, så når jeg repaired førhen, så skal jeg betale over 30.000 bare for én død. Ja, så kan jeg bruge den der. Så er det ting der. Og ikke... får du en legendary den der? Nope. Men jeg har til det der, jeg skal lige... sådan der, kraft helvede mand, level 12. Og så er der Reaper's Wraps. Skal jeg have lavet Ascended Bracers. Pas. Det er dem der, okay. Så mangler jeg her meget Arcane Dust og noget mere Death Breach. Det var da en utroligt dårlig quiver du har også. Ja, det ved jeg godt. Jeg har fået en offhand, jeg faktisk hellere vil bruge. Jeg skal
smidt en Jimmy. Den har jo ikke engang crit chance, den der. Nej, men han havde attack speederne, det var... Ja. Så er der også ranged og melee attackers, der lige tager noget skade, når de slår på mig. Det er fint nok. Havde du noget Death's Breath? Jeg har også noget på mine andre characters. Jeg har 157 med stash og 268 på den her karakter. Det kunne være her fedt, hvis du lige havde noget Arcane Dust også. Det er sådan, jeg mangler mest lige i øjeblikket. Og så manglede jeg noget fucking, hvad fanden var det var? Manglede noget fucking Veiled Crystal manglede jeg også, for at kunne enchant det der item, hvad fanden var det, du gav mig? Bukser. Ja, bukser, yeah. Ja, jeg kan ikke rigtig give dig de der materials der. Men der er også noget, jeg skal bruge. Jamen, ja. Hvad kan du ikke give mig? Nej, materials og sådan noget der. Men den der kommer jeg til at bruge i stedet for min quiver. Countbound, det har jeg slet ikke set. Nå. Jo. Men hvad sagde du? Ja, den der bue der står noget i chatten, den kommer jeg til at bruge i stedet for den quiver jeg har på et eller andet tidspunkt. Jeg ved bare ikke lige hvornår. Okay. Den der... med alt det der... Det får man til. Så skal jeg bare stash i med det der. Ja, det var ikke det jeg ville, mand. Sådan der. Sesam, luk dig op. Duk. Jeg vil ikke lige vente lidt, jeg skal lige over til Givelon. Jeg har fandme fået en design mere, mand. Embrace. Nu har jeg fandme fået en til. Jeg er fandme allerede oppe på 300.000 guld igen. Fuck. Lol. Ja, jeg skulle... Den der... Jeg ikke anelse om, hvad fanden det var for en, men... Det kan jeg sgu ikke engang finde. Nå. Havde jeg noget... Den der... Noget til at lave en af. Yay. Nå. Ja, så mangler jeg bare 300.000 guld. Så kan jeg opgradere den gem der. Fedt. Ja. Så kan jeg smide en... det er det bare Imperial. Det er alligevel 115% fucking crit, der sidder i min offhand nu. Damage selvfølgelig, men ja. Lidt OP. Nå, jo. Jeg teleporter til dig. Wow. Jeg ved ikke lige, hvorfor en vej jeg tager først lige her. Jeg ved ikke. This looks different. Oh my goodness. Oh my goodness. Yes. It feels good to feel pain. Right. Hvad sker der for de der klamæderkonger? Det er der pænt mange af. Kommer også Ja, de har pissemad. De har utroligt pissemad liv. Der er noget der Arcane Dust der. Det er rart. Det skal jeg bruge en masse af. Det er bare disenchant, de blå der. Er det man får Arcane Dust af? Eller salvage. Ja. Dog. Ja, disenchant salvage, ja, whatever. Okay, det kan næst. Jeg tror bare, at jeg lader dig slå ting ihjel. Det er noget nemmere. Hvor fanden kommer de derfra? De er bare usynlige. Altså lige pludselig så kommer der bare en. Det er fandme over det hele, mand. Det er sgu da utroligt irriterende. Ja. Oh my god, det er bare en af dem der spawner, eller hvad? Oh my god. Det er jo da godt nok en herrens dag, der. Ja. Sådan cirkus.
Cirkus. Ja, det er faktisk lige før. Det er faktisk meget godt beskrevet, synes jeg. Cirkus, min ven. Ja, cirkus hele tiden, man. Jo. Wow, lag. Jeg synes, det er godt nok, der er lag samtidig. Jeg ved om det der server, der er ved at gå. Oh my god. What the hell? Lad være med at blive spist. Som jeg lige gjorde. Så skal de bare æde en og... Ja, og det er sjovt, når du dør af dem, så tisser de over dig. Kæft, man, det var fucking dumt, man. Det så jeg slet ikke. Nå, nu fik jeg lige en gul ring, der var bedre end min fucking legendary. Fedt. Det var en købe set piece. Det var nok det fedeste moment, eller hvad? Det er mega fedt. En legendary fra level 66, der var useless. Ja. Okay, den var nok bedre til, at jeg ville skifte den ud alligevel. Jeg har fundet en grøn en, der var fandme lige før den var bedre. Virkelig sådan noget, hvor jeg tænker, ja, det er fucking 4 levels siden jeg fik den her, mand. Der var den fucking meget bedre, end den jeg havde fra 60 af. Han fornæst på, at du skal bruge bowler shot også. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor bowler shot? Life per hit, det rammer alle units, så du får meget mere ud af det. Eller det må du så selv om. De fleste bruger det der penetrate shot der, men hvad så jeg har sin nej. Jeg bruger også bare hungering arrow med puncturing. Oh, it hurts.